velkommen til Teater Fantast TV. Ja. Det her, det er Kunstkanalen. Ja. Og vi er jeres kustoder. Nemlig. Vi laver ikke kunst. Nej, det gør vi absolut ikke. Vi præsenterer kunst. Ja, og nu vil vi præsentere jer for noget, som I måske kan bruge derhjemme her under den kedelige coronakrise. Vi vil nemlig inspirere til at lave lidt reproduktioner af noget af det flotte kunst, som Lille får lavet. Netop, og derfor vil vi nu starte med at tage tilbage til originalværket og det skabelse, nemlig skabelsen af hovedværket, Den bemalede bog. Rigtig god fornøjelse. Ja, rigtig god fornøjelse. Åh oh, ja, og tegne. Hvad pokker? Kan du komme ned? Wow! Du er virkelig den mest forfærdelige slemmefrø, jeg nogensinde har mødt! Ja, det var noget rigtig flot kunst. Det kunne godt lide en ballade. Det er det ikke. Nej. Nu vil vi vise jer, hvordan man eventuelt kan lege lidt videre med det derhjemme. Netop, så værsgo og lad jer inspirere til en hyggelig, hyggelig stund hjemme i stuerne. Ja, med reproduktion af den bemalede bog. Netop, ja. Værsgo. Ja. Det man gør, når man skal lave værket bemalet bog, det er, at man tager en bog og tusser. Ja. Så slår man bare op på en side, og så det tager man bare en farve og tegner. Ja. Ny bog. Ja. Ny farve. Og sådan bliver man bare ved, indtil man har været hele boghylden igennem. Boghylden igennem. Klar? Ja, tak. Der er sådan lidt samlebåndsarbejde over den her slags. Ja. Man kan også fordybe sig mere. Vil du have den her for eksempel? Åh oh, ja. Ja. Fordi så har der den der anden teknik med den der den flertus teknik. Der kan man også hjælpe hinanden. Har du set, at det matcher til mit tøj? Så kan vi lige også tage her. Så kan man blive rigtig hurtig til at komme igennem en masse bøger. Værsgo. Her, jeg tager det her. Værsgo. Og så kan man hurtigt få lavet mange farver i sit tøj. Så meget for langt til den her. Det er jo selvfølgelig pillearbejde, hvis alle siderne skal have. Det er også meget hyggeligt at være to om, men man kan også godt klare dem alene, hvis man ikke har nogen. Og hvis man har, jeg tror faktisk, at jeg kan have 4.000 her, men så tager jeg jo også, så kan jeg. Jeg kan hjælpe dig lidt her, hvis du vil have flere. Ah, sejt. Kan du have flere? Ja. Og der passer det også med, hvor meget tus der er i forhold til tekst. Ja, tak. God fornøjelse. Ja, det var noget rigtig flot kunst. Ja, og rigtig flot kunst kan man jo, som vi har vist jer nu, sagtens lave derhjemme. Ja, det er ikke spor svært. Man skal bare bruge et par tusser og et par bøger, og så derudaf. Følg med herinde på Teater Fantast TV's kunstkanal for mere inspiration til, hvordan man kan reproducere noget lækker kunst hjemme hos sig selv her i coronatiden. Hej.